Jeg sad bare for mig selv. Så var jeg som, du kom nærmere med dine skridt. Indtil du stod lige... Sidder der nogen her? Nej, du sætter dig bare. Og du satte dig. Langt nok væk til, at jeg ikke umiddelbart kunne se dig ud af øjenkrogen. Men tæt nok til, at jeg kunne ane duften af din shampoo. Hvad laver du her? Det er bare så lang tid siden, jeg har været i området. Jeg tænkte, at jeg lige ville se mig lidt omkring. Jeg skulle egentlig have ses med en veninde, men så skrev hun her tidligere, at hun ikke havde det så godt. Og så tog du hele vejen alligevel? Ja. Jeg synes, det kunne være hyggeligt lige at kigge forbi. Hvad med dig? Hvad laver du her? Der sad vi og kiggede over søen. Jeg tog en lille omvej hjem. Hvor vinden derovre lå som brændende på bænken mellem os. Fra skole? Jeg så over mod dig. Du kiggede tilbage. Det er godt nok længe siden, man har set noget til dig, hva'? Det kan man da godt sige. Hvad var du så tiden til at gå med? Ikke det store, for at være helt ærlig. Jeg hører også, at du ikke er særlig meget i skole for tiden. Det er der vel noget om. Er det noget, du har lyst til at snakke om? Det er ikke noget særligt. Jeg er bare lidt doven. Hvordan har du det så ellers? Jeg har det egentlig meget fint. Der sker bare ikke så meget for tiden.